til den ene eller den anden side, til at holde ved første gang man kører ned igen. Så man lige kontrollerer første gang, og så anden gang kan vi køre lidt hurtigere. Det viser jeg lige, når man gør det. Men så jeg bruger mine hænder, tager ved i sædet her, og så smækker jeg mine ben ind under mig. Og så bøjer jeg mig sammen og drejer mig rundt. Hurtigere går det ikke. Tager ved i siden igen, drejer ind, og så sidder jeg her. Og det samme kan jeg gøre igen. Så sidder jeg her. Stille og roligt ned. Så kan man gøre det, at man kører lidt hurtigere. Det gør, at man skal ikke tage det i nettet. Man må gerne støtte på nettet med flad hånd herude. Men ellers så kan man tage hænderne ind foran sig, ligesom at krydse hen over her. Og så brækker man ellers bare i understillet, ligesom når man står på ski. Så ser det sådan herude. Så går det lidt stærkere. Hvis man skal evakuere, så skal man jo selvfølgelig også ned så hurtigt som muligt. Man skal ikke gøre hurtigere, end man magter det. Så første tur, der er det stille og roligt ned ved at tage ved og dreje sig rundt, så man lige får fornemmelse af, hvordan det foregår. Næste tur, vi skal igennem, der kører vi lidt hurtigere. Men er der nogen, der siger, at det vil jeg sgu ikke, jeg vil bare gøre det sikkert, så gør man også bare det. Man gør det lige nøjagtigt så hurtigt, som man magter det.